en lille baby? Er du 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 en lille baby? Om på ryggen. Om på ryggen. Kom. Ja, du er dygtig. Om på ryggen. Ja. Det er godt. Det er godt. Det er godt. Ja. Det er godt. Kill. Kill. Au. Stop så nu. Ja. Bille din sure tæer. Ja. Bille din sure tæer. Ja. Har du sure tæer? Har du sure tæer? Har du det? Har Gunnar sure tæer? Gunnar sure tæer? Hvor de sure. Hvor de sure. De er sure tæerne. Er de sure tæerne?